Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan beskrive punkter, linjer og planer i en tredimensionel verden. Det første, vi tager fat i, det er et punkt. Og de punkter, vi kommer til at se på nu, de bliver beskrevet ved hjælp af tre koordinater, x, y og z. Så et eller andet punkt, lad os bare kalde det for p. Det beskriver vi typisk med sådan en vektorpil henover, som så viser, hvordan, eller som indikerer en vektor, der går fra 0 ud til punktet, som så har koordinaterne x, y og z. Så langt, så godt. Og punkter, jamen det, der kan være, vi kan have et enkelt punkt, vi ser på, der er også flere punkter. Hvis man har to punkter, så kan man beskrive en linje. Og hvis vi skal beskrive, hvor en linje ligger i rummet, så kan vi gøre det på to måder. Vi kan have to punkter, P1 og P2. Og så mellem de to linjer, så kan vi sige, at det er den linje, der går igennem de her to punkter. Det er det, vi var interesseret i. Så der. Der er også en anden mulighed. Det er, at man har et punkt, lad os bare kalde det for P1, og så har man en retning, altså en vektor, der passer, der peger den retning, som linjen skal gå i. Og så har man linjen, der går ud fra punktet og peger i samme retning som det her punkt. Så det var to eksempler på, hvordan man kan beskrive, hvordan en linje ligger. Det er ret let at konvertere fra den ene form her, hvor jeg har to punkter, til at vi har en punkt og en retning. Fordi den her retningsvektor V1, kan man sige, det er punkt nummer 2 minus punkt nummer 1. Altså at vi trækker de to punkter fra hinanden, så får vi noget, der peger i samme retning. Som linjen, der gør her. Og det kan man også bruge, hvis man gerne vil beskrive en linje, der går igennem de her to punkter. Vi kommer til at se på det lige om lidt, hvordan man kan gøre det og visualisere det her i tre dimensioner. Og tilsvarende kan vi så også, hvis vi kender V1 og vi kender P1 for eksempel, så kan vi bestemme P2. Så kan vi finde alle mulige punkter, der ligger på den her linje ved at sige, jeg kalder den L som funktion af T. Det er så en vektorfunktion, som tager punktet, vi har her som udgangspunkt, altså p1, plus og så t gange med den her vektor, der peger retning af linjen. Og så hvis jeg sætter forskellige værdier af t ind, så får jeg forskellige punkter, der ligger hen langs linjen. Og det kan være praktisk, hvis man skal bestemme afstanden mellem en linje og et eller andet punkt, der ligger ved siden af linjen. Så kommer vi ofte til at bruge en konstruktion, hvor vi har sådan en punkt, vi kan flytte frem og tilbage her. Det sidste, vi skal have fat i, det er flader. Og flader kan også repræsenteres eller beskrives ved hjælp af to punkter. Nej, undskyld, ikke to punkter, men tre punkter. Som ligger på pladen, for fladen. Så hvis jeg nu har tre punkter, jeg tegner op her, så kan vi finde en flade i rummet, altså en plan flade, som indeholder alle de her tre punkter. Det er selvfølgelig svært at se i to dimensioner, når jeg tegner her, hvordan det opfører sig, men vi kommer også til at se lidt på, hvordan vi kan konstruere det her efterfølgende. Ja, hvis vi nu lige kalder de her punkter for A, B og C, så jeg skal lige have tjekket noget. Så lad os prøve at se på, hvordan kan vi beskrive, hvad der ligger inde på det her plan. Og vi kan gøre det på to forskellige måder. Enten kan vi lave en struktur, der minder meget om det her med en linje.
Altså hvor vi ser på, hvilken retning er det, vi går i. Så for eksempel kan jeg ud fra de her to eller tre punkter, så kan jeg finde to retninger, der ligger inde i planen. Og så kan jeg bruge det til at beskrive, hvor er det, tingene ligger. Så hvis nu man lige har en funktion, der hedder plan, der tager to input parametre. Så skal jeg først tage et af punkterne, kalder jeg så for PA, plus, og så skal jeg se, hvor meget skal vi gå i retning af B i forhold til A. Og det er så den her størrelse U, vi ganger på, og så har vi PB minus PA. Jeg skal lige slutte parentesen, og så tilsvarende skal vi se, hvor meget vi går i retning af C i forhold til A. Så det er V gange, og så har vi koordinater til punktet C minus koordinater til punktet A. Og så har vi en funktion med to inputparametre, der gør, at vi kan flytte det her punkt rundt alle de steder inde på planet, vi har lyst til. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre det her i flere dimensioner, og gøre det på en passende måde. Jeg skal lige se, om jeg kan få skiftet over til det, jeg gerne vil vise. Det hedder jeg her. Super. Jeg er inde i et program, der hedder GeoGebra. Og jeg har ikke så mange erfaringer med at bruge det igen, men jeg håber, vi kan få visualiseret det, vi gerne vil have. Det første, jeg vil have fat i, det er at lave to punkter. P1. Så jeg tegner den bare et eller andet sted i koordinatsystemet, og P2. Sådan her. Og så er så mulighed for at dreje mit koordinatsystem rundt og se, jamen, hvor ligger de her punkter henne. Og det er egentlig ikke så interessant, at præcis hvor de ligger henne, men med at give de her to punkter, så kan jeg finde en linje, kalder den lige L1, som så er givet ved, eller udspændt af de her to punkter, så det er P1 og P2. Sådan der. Så nu har jeg fået lavet en linje, der går igennem lige præcis de her to punkter, og som vi har fat i ude i tre dimensioner. Så og hvis jeg nu begynder at flytte rundt på et af punkterne her, for eksempel P2, hvis jeg kan få fat i den, jamen så følger linjen med. Sådan der. Og hvad kan vi ellers gøre? Jo, vi kan lige fjerne linjen her, så laver jeg et nyt punkt 3. Jeg sætter til at ligge herovre bag. Og det var måske lidt uheldigt der. Okay, så hoppede den helt uden for billedfeltet. Sådan der. Så nu har jeg tre punkter. Og det jeg lige skal være sikker på i første omgang, det er, at de ikke ligger på en linje. Og det gør de tydeligvis ikke. Ellers så ville jeg kunne få dem alle sammen til at forsvinde bag det samme punkt. Og hvis jeg nu giver den, eller får GeoGebra til at konstruere et plan ud fra de her tre punkter, jamen så har jeg det liggende her. Og der var en ting, jeg glemte at få vist før. Det var relateret til linjen. Så hvis jeg nu laver en ny variabel t, kan lige sætte den til at være 0,5. Og så har vi on line. Så laver jeg et nyt punkt ud fra p1 og p2, som også ligger på linjen. Det gør jeg på følgende måde ved at sige p1. Og så plus, og så t gange den vektor, der er fra p1 til p2. Altså p2 minus p1. Og så får jeg det her point online. Hvis jeg nu flytter den her slider frem og tilbage, så kan jeg flytte punktet frem og tilbage, men det vil hele tiden ligge på linjen, uanset hvordan jeg vender og drejer det her. Og det samme, præcis det samme nummer kan vi også gøre her i tre dimensioner. Så lad os se, om vi kan gøre det
Så der skal jeg så have p1 plus v gange p2 minus p1 plus u gange, og så havde jeg p3 minus p1. Og så lavede den selv u, at jeg havde behov for det her. Så har jeg nu den her punkt på planet, og uanset hvordan jeg vender og drejer den, altså vælger forskellige værdier af de her v og u, så har jeg den, at den ligger på planet. Så det giver mig endnu en måde at beskrive, hvor det her plan ligger på. Så altså, vi kan beskrive, hvor i rummet sådan et 3D-plan ligger på den her måde. Lad os lige prøve at gå tilbage og se, jamen, hvordan kan vi også beskrive, hvordan sådan et plan ligger ude i rummet. Så til det, der skal vi lige have fat i noget, der hedder en normal. Eller en normal til en overflade. Og hvis vi nu har tegnet en eller anden overflade her, så normalen til den her overflade, den går ned ad rørpunktet i overfladen, og så er den vinkelret på overfladen i, eller ja, den peger vinkelret ud fra overfladen. Og så er spørgsmålet, hvordan man konstruerer den, hvis man nu har nogle punkter, lad os bare kalde dem for A, B og C, der ligger hernede i overfladen. Og der kan vi udnytte, at vi ved noget omkring krydsprodukter. Fordi hvis vi nu finder en vektor, der ligger nede i planet, og vi finder en anden vektor, der også ligger i planet, kan vi tage krydsprodukter der, så har vi noget, der peger op ad planet. Så hvis vi nu kan sige n, bruger man ofte til at betegne den her normal, det er så givet ved krydsprodukt af vektoren til punktet C minus vektoren til punktet A. Så havde jeg den første vektor, der lå hernede i planet. Det var den der del. Og det skal vi så krydse med vektoren til punktet. Undskyld nu, for jeg lige lavede lidt rod i det. Prøv lige for at få det til at stemme overens her. Fra B til C, så det er C minus B, og fra B til A. Har jeg så her. Og det var det stykke her. Og ved at tage krydsprodukter af de her to, så finder jeg en vektor, der peger væk fra planet. Så lad os lige se, om vi også kan få tegnet det ind i... Og jeg skal gøre en ting mere. Fordi det vi så kan gøre, når vi har sådan en vektor her, det er, at vi kan tage et punkt på planet. Altså, så kan vi beskrive planet ved hjælp af et eller andet punkt. Lad os bare kalde den for R her, og så skal vi have vores normalvektor også. Så givet et punkt og den her normalvektor, så kan vi også beskrive, hvad der ligger på det her plan. Og det gør vi på følgende vis, fordi vi tager det nye punkt, vi skal se på. Lad os bare kalde den for P. Og så trækker vi et punkt, der ligger på planet fra. Det er den, vi kalder R. Så prikker vi alt det her med N, altså tager prikproduktet. Og hvis det giver 0, så har vi noget, der ligger på planet. Og hvis vi lige prøver at skrive den her beregning ud, så lad os se, hvad der kommer ud af det. P, det var den her vektor med x, y og z-værdier, vi skal have fat i. R0, eller R, lad os lige kalde den R0, det er x, y og z-værdier for et eller andet punkt, der ligger på planet. Så de her to ting bliver trukket fra hinanden. Og så skal vi så gange med den her n-vektor. Og kan det godt være, at jeg har dummet mig lidt notationsmæssigt, men typisk så kalder man den for A, B og C, som er retningen på normalen, og det skal så give 0. Hvis vi skriver alt det her om,
så får vi, at vi har x minus x0 gange med a plus y minus y0 gange b plus z minus z0 gange c, og det skal være 0. Og det er også det, vi kender som planets ligning. Nogle gange vælger man at flytte alle de her x0'er, y0 og z0 over på den anden side, så man får, at det er x gange a plus y gange b plus z gange c. Det så skal være lige med x0 gange a plus y0 gange b plus z0 gange c. Og ikke lige 0. Jeg har jo lige sagt det, fordi jeg flyttede det hele over her. Så det er planets ligning. Har vi på noget tidspunkt behov for at beskrive, hvor et eller andet plan ligger ude i rummet, jamen så er de her ligninger, vi kan tage fat i. Så lad os lige prøve at gå tilbage til vores visualiseringer og se, jamen, hvordan kan vi finde den her normal, og så komme videre med det. Så normalvektoren, det bliver så krydsproduktet mellem, og så skal vi have de her to vektorer, der ligger inde i planet. Så der kan vi sige p2 minus p1, og vi kan sige p3 minus p1. Så har jeg en normalvektor, der peger et eller andet sted hen i den her retning. Og det er måske ikke helt så praktisk. Jeg vil hellere lige få tegnet den ind. Jeg tror lige, jeg bruger sådan en segment her, der siger, at vi tager fra p1 til p1 plus normalvektor. Sådan der. Og linjesegmentet her, jeg tegner ind, det er noget, der både starter og slutter. Eller det starter i det ene punkt og slutter i det andet punkt, jeg har tegnet op over. Og så lige præcis i det her tilfælde, der tror jeg lige, at jeg tager normalvektoren og så deler med en eller anden størrelse, så vi kan se, at den rent faktisk slutter et sted. Men det jeg så har fået tegnet ind nu, det er tre punkter, der ligger i planet. Og ud fra de tre punkter der har jeg bestemt en normal vektor, der peger vinkelret ud fra, eller der står vinkelret på planet, som vi så kan bruge til at finde ud af, eller som vi kan bruge til at beskrive, hvordan det her plan ligger. Fordi det giver os orienteringen af planen, altså hvordan den vender og drejer her i rummet. Og det eneste, vi så mangler at få information om, det er, hvordan skal planen skubbes, eller hvor langt skal planen skubbes i den her retning, der er langs normalvektoren. Godt. Så det håber jeg giver jer sådan lidt et overblik over, hvordan vi kan beskrive punkter, linjer og planer i tre dimensioner. Og det får vi glæde af, når vi skal til at se på, hvordan vi bestemmer afstanden mellem de her størrelser, også i tre dimensioner.